Jeg tror ind ad døren, gulvet var fyldt, baren var fyldt, og så mange piger, jeg ikke kunne undgå, den her aften blev vild. Zoomede ind, og så stod hun der, jeg tog mig til hoved. Hvor var hun kommet fra? Ekstra is i min drink, jeg begyndte at svede. Hun var så damn hot, at jeg måtte køles ned. Jeg kunne ikke lade hende gå, tro mig, jeg måtte vide det nu. Tog et skridt tættere på, spurgte hende så, pige, er du fri i nat? Hør mig nu, den pige hun var så vild, hvem var hun? Jeg ved det ikke, og jeg var lige glad. Jeg følte, at jeg måtte have hende med, så jeg gik over til hende, og hun sad der med sine veninder, og hun var lidt genert. Hey, den tøs, hun var så vild, hvad er det, der sker? Damn, jeg smilede til hende, for jeg kunne lide alt ved hende, så jeg viskede til hende. Jeg kan se, at du har det dig og mig kunne være lidt dirty. Et skridt ad gangen, lad os gøre det. Baby, baby, kom nu, pige. Lad mig vide, om du er fri. Hvis du er, så kunne vi hænge ud sammen i na-na-na. Alt hvad jeg sagde var pige. Lad mig vide, om du er fri. Hvis du er, så kunne vi hænge ud sammen i na-na-na. Pige, er du fri i nat? Hende og jeg, en taxa hjem, for hvorfor skulle vi sige nej? Hun tog sit tøj af for mig, hendes krop, og jeg vidste, at hun havde